Fredericia. Og velkommen til Molslaboratoriets arealer med urørt vild skov, hvor vi... Jamen for fanden, mand. Altså, det synger jo for fuld skrald. Og vi har lige fundet ynglende sortspætte for helvede. Og i de huller, som sortspætten ikke yngler i, der er stær, der sidder og synger. Det er simpelthen... Det er meget god... Det er helt vildt. Hvor er det dog stemningsfuldt? Det er helt vildt. Jamen altså, fanden, det er sindssygt. Orange myre. Er du sulten? Ja. Så vil jeg også have den. Hej med jer, banditter. Nam nam. To sortspætter. Nej. Fuck. Sådan derinde. Hvor er det dog vildt. Fantastisk. Ej, så danser de. Ej, hvor er det fint. Det er totalt synkron. Jeg anede ikke, det fandtes. Og grønspæt syngende. Jeg kan snakke mere. Som Emil lige sagde, I ved simpelthen ikke, hvad I går glip af lige nu. Det er det vildeste. Ja. Den store skrigeren, den kan godt gå hjem og lægge sig. Det er meget, meget vildere. Det er godt. Det er godt. Ja, det er godt. Det er godt. Får vi lige gjort noget ved forsuringen af... Ja, naturen herude. Mit liv blev væsentligt forsuret deri. Ja, det er ikke det. Det er hjælpen, vi har der. Åh, ja. Oh, bare den, se røde farver. Ja, fedt. Nej. Kæft for det til. Ja, det er rød glente. Ja. Kødglente. Ej, den er fin, hva'? Det vil sige, nu har han tre fiskeørn på Nordsamsø, og der er flere på vej fra Fyn. Hvor kæft, det er vildt. Nej, prøv at se, følg dig over. Wow. Der står der to. Der er to føl. Ved han i det? Vi skal have penge. Og prøv at se blæset af en tyr, der bare ligger og chiller. Jeg ringer lige til. Ej, hvor er det godt nok. Helt vildt. Nå, hvor er det fint. Oppe på Stenhøj, hvor vi skulle se rovfugletræk, der var det svært at få øje på fuglene mod den blå himmel. Men vi fandt der både fiskeørn, rødglente og havørn. Og så lå vi og tog en døder. For det kan man altså også på en søndag på Mols Laboratoriet. Og fordi solen skinnede, og det var april, så var der mariehøne edderkopper. Det må være en af verdens absolut smukkeste edderkopper. Ej. Og hoppen løb afsted med sit føl. Der var ikke et øje tørt på det her tidspunkt. Og mirabellerne blomstrede. Nej. Nuller. Svaret var nej. Og der var rødpelset jordbi. Og rødmus. Og grænsanger. Og Nellens takvinge. Og en fiskørn mere. Og en af vores vilde, eller så vilde som de nu kan blive køer, der vandrede forbi. Hvor er den fin. Hold kæft, hvor er de
fine, var. Det er helt vildt. Der kommer en ko. Vi har jo til fiskeren. Så får man is. Så nemt er det. Og så har vi ud over, det er jo også et dansende sortspætter og alt muligt andet, hvor jeg er. Ja. Det er det, som vi gør.